Køkkenet er min arbejdsplads, og derfor er det vigtigt for mig, at han har grejer i orden. En sløv kniv er skyld i de værste spændinger i arme og skuldre. Det giver samtidig et dårligt udskæreresultat. De skarpe knive sikrer et mindre spild af saft og råvarer, og dermed giver du dine kunder og gæster den bedste oplevelse. Når kniven skal være i orden, er det også vigtigt at have en pande, der kan fuldføre et godt gastronomisk arbejde fra Bent Brandt. Det er vigtigt for mig, at mine gæster føler sig tilfreds, når de spiser, og det er også godt at have køkkenvarer i orden, når man skal servere mad. Så har vi slutresultatet, og det er derfor, vi er nået så langt med det gode køkkengrej. Til bord 4, værsgo. Tak. God aften. Jeg vil lige præsentere maden på en gang. Ja. Vi har nordiske karmuske, à la carte, og så har vi årstidens grøntsager. Og hvis du skulle have lyst til at komme ind på Bent Brandts restaurant og spise, så tjek hjemmesiden bentbrandt.dk.